Skal jeg ikke have sådan en Pokémon? Jamen, jeg tror det nok lige, du kommer lidt sent, hva'? Der er faktisk ikke flere tilbage. Er der ikke bare en lille en? Der er sådan en lille farlig en tilbage. Sådan en fræk sag. Jamen, det er også i orden, så. Jamen, okay så. Oh my god! It's Pikachu! It's Pikachu! Okay! Okay. Så begynder at gå. Nu er jeg klar til at drage ud på min farlige Pokémon-færd. Oh, Pikachu! Kom, så går vi. Nu kan jeg sgu godt bruge lidt regelmæssig Pokémon. Pikachu! Pikachu! Ass! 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 En Squirtle! Du er sgu da nok den dårligste Pikachu-glædesvalg, jeg nogensinde har bollet. Dø med dig. Hvad er det? Dette er en Squirtle. Det er en vand-Pokémon og kan findes i krattet. Den skal jeg have! Pikachu! Afsted! Pikachu! Squash! Oh, nej! Pikachu! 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 Thunderbolt! Nej! Pikachu! Pikachu! Jeg tror, en masse skadet nok! Pikachu! Pikachu! Nej, fang! Din djævelske Squirtle! Ja! Jeg fangede mig en Squirtle. Pikachu! Tilbage! Min Pikachu og Squirtle er skadet! Jeg må hælde op til Pokécenteret! Nej! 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 Nej, hvad er der sket? Hvad er der sket? Hjælp min Pokémon! Du skal nok Pikachus ringmuskel, den er sprunget. Jeg ved egentlig ikke hvorfor. Hvad fanden er du lavet, mand? Det ved jeg ikke. Helvede, det går igen. Er det det? Er du sikker? Ja, jeg er helt sikker. Om at spejde af halvsukker, kniv og gaffel. Ja, skynd dig nu det. Nu kan du gå i gang igen. Pikachu! Squirtle! Let's go! Pokémoner! Squirtle! Du får nok ondt i røven om et par dage, men det finder du nok ud af. Squirtle! Ja! Og Pikachu! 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 Ja, hvor er jeg lykkelig nu! Squirtle og Pikachu er skadet. Jeg må hellere op til Pikachu Hotel. Om igen. Så skal han begynde at løbe. Så skal han begynde at løbe op. Deroppe af. Dette er en Squirtle. Stop. Dette er en Squirtle. Det er en vand-Pokémon og findes i krattet. Fuck af, Amazon. Vi er så i gang på 3. time med en
lille bold, rødbold. Vi havde uheld senere før i dag med en pokebold, der fløj. Du kan prøve at se, jeg har et mandskab i gang her for at lede efter bolden, men indtil videre har vi ingen spor. Vi tilkaldt helikopter og sporhunde, men chancerne er små, må jeg indrømme. Pårørende er kontaktet, så... Hvor lang tid var det, du sagde, I havde let? 3 timer, små 3 timer, tror jeg. Så, men pårørende er kontaktet, så de ved det godt, og der er stor sorg i familien. Hallo, det var den dårligste glæde. Pokémon, jeg nogensinde har haft. Så, Kan jeg vide, hvad Pikachu og Squirrel har lavet inden det har været til flere timer? Hvor meget det spændende det. Så synger jeg. Nej. Sig til de andre, at jeg er på vej. Stop det. Der er venner Kom nu, drop og det. ting, jeg skal se. Kode, hold op med at synge. Min himmel er blå, nu er jeg på vej.